Velkommen alle sammen. Kan I høre mig uden den her? Ja. Vi skal fortsætte med at være, nu står jeg og kigger over på Rasmus, men vi skal fortsætte med at være den frække dreng i klassen. Jeg står med den følelse i dag, at det er super fedt at være så mange samlet her til Vetgruppen Dame i Nordhavn. Det er super fedt at se så mange af vores medarbejdere, der har lyst til at deltage i en dag sammen med alle os og alle andre klinikker, der er med. Kan vi lykkes med klinikkerne, så skal vi også lykkes med samarbejdet. Så det gode samarbejde er i virkeligheden at sige, det er dialogen og oplevelsen af, at vi spiller hinanden gode. Det vi arbejder med, det var, at vi kom fra vores faglighed. Vi hjælper, vi rådgiver, vi gør en forskel. Og så insisterer kunden på at købe, fordi det er den rigtige løsning, vi bringer på banen. Ja, vi er i gang med sådan en teambuilding-øvelse, hvor vi skal opklare et mormysterie. Så har vi fået nogle opgaver, hvor vi skal løse dem og gå rundt sammen. Jeg køber oplysninger med bestikkelse for at løse en morgåde. Jeg synes, det er fedt at møde sine kollegaer fra de andre klinikker og lære dem endnu bedre at kende. Det fedeste er at se alle Vetgruppens medarbejdere smile og grine og have det sjovt sammen. Det har været super fedt, at vi som klinik kommer afsted til et helt weekends event sammen. Godmorgen. Godmorgen. Og velkommen. Hej. Den forløsning, man får, når man ser så mange mennesker samles i dag, det er simpelthen det vildeste, det er det fedeste.